Velkommen til TDC 118. TDC 118, hej. Goddag, mit navn er Julius. Jeg leder efter min ven Karl. Han har virkelig været ude i noget rod her på det sidste. Ja. Jeg er vokset op derude i Syddanmark og altid passet skide godt ind. Så flyttede han til København her i sommer, så fuckede det fuldstændig op for ham. Han har fået et skide godt job og med masser af ansvar og prestige og så videre. Det endte jo selvfølgelig med noget virkelig snavs. Politiet blev indblandet, og jeg ved ikke hvad. Men altså, du er nødt til at finde flere oplysninger til ham. Det sidste, jeg har hørt, er, at han går rundt og konstant taler om Gud og kirken. Altså, en nøjagtig efternavn ville være rigtig vigtigt. Jeg tror, det er noget med Jeg tror, det er Holst. Holst eller Holst. Karl Holst. Det er sådan, den er. Har han et mellemnavn? Nej, han hedder Karl Holst. Ja, nej, det har jeg så ikke noget. Så jeg beklager. Jeg går bare sådan og tænker på næste gang, jeg ser om, hvad fanden jeg skal byde ham på, ikke? Kender du det der program, Den Sorte Kagelyst? Eller, hvis du havde en ven, du ikke har set i rigtig lang tid. Hvilken kage vil du så bage til ham første gang I sås? Ja, oplysning, ikke også? Altså, vi prøver på at gøre vores bedste med at finde nummer og adresser og det hele frem. Så... Men det er bare det der, den sorte kageløs der. Det ser så lækkert ud, jeg kan bare ikke finde ud af at bage noget. Så lav bare en chokoladekage. Chokoladekage? Det kan alle godt lide. Ja, det kan alle lide. Det er en god idé. Karl Holst.